Nowruz er iransk eller persisk nytår. Søndag blev dagen fejret i Globus 1. Her er det Babylon-danserne, der giver opvisning, og som altid med persere, iranere og kurdere, går der ikke lang tid, før alle danser med. Nowruz bebuder forårets komme, og det fejres både af iranere, af kurdere på Balkan, Kaukasus og i dele af Asien og Mellemøsten.